En ny dag, en ny chance. En ny dag, en ny chance. Jeg står op. Jeg står op. Og det samme sker hver dag. Og det samme sker hver dag. Jeg kan ikke finde min nøgle. Jeg kan ikke finde min nøgle. Den er væk. Igen. Den er væk. Igen. Hvorfor sker det altid for mig? Hvorfor sker det altid for mig? Måske bliver jeg straffet for noget. Måske bliver jeg straffet for noget. Men hvad? Men hvad? Jeg er en uskyldig mand. Jeg er en uskyldig mand. Ganske harmløs. Ganske harmløs. Nogle siger, jeg er mærkelig. Nogle siger, jeg er mærkelig. Nå, hvor er min nøgle? Nå, hvor er min nøgle? Den gemmer sig. Den gemmer sig. Den lille bandit. Den lille bandit. Kom frit frem, lille nøgle. Kom frit frem, lille nøgle. Hey, undskyld, har du set min nøgle? Hey, undskyld, har du set min nøgle? Har du? Har du? Ingen har set den. Ingen har set den. Hvor er jeg ked af det? Hvor er jeg ked af det? Nu har jeg ondt af mig selv. Nu har jeg ondt af mig selv. Jeg skal bruge min nøgle. Jeg skal bruge min nøgle. Den kan åbne døre. Den kan åbne døre. Vigtige døre. Vigtige døre. Måske skulle jeg tjekke. Måske skulle jeg tjekke. Måske skulle jeg tjekke min lomme. Måske skulle jeg tjekke min lomme. Man kunne jo være heldig. Man kunne jo være heldig. Der var den. Der var den. Hvorfor tænkte jeg ikke på det noget før? Hvorfor tænkte jeg ikke på det noget før? Lige meget. Lige meget. Nu er jeg genforenet med min nøgle. Nu er jeg genforenet med min nøgle. Det er det vigtigste. Det er det vigtigste.